Det er jo lortet hardware. Det er den godt hardware, men det er meget mere kompliceret, synes jeg. Det er de forskellige ting, du kan låne ind til. Ja, det er kun dem, der har det. Ja, det er nemlig det. Og måden du gør det på, det er totalt lederen, synes jeg. Altså, man kan godt være eneste. Nej, lige bliver jeg ved godt, den der, den hører til Dirty Room, ikke? Jeg skal bruge den. Ja, gasbrænderen. Skal noget. Og det er lidt mindre. Ja. De er fine. Kan du ikke trykke på dem? Sæt triggeren. Hvad trigger I på? Vi hopper frem og tilbage. Hvor så trigger? Hjælp ham. Hey! Og hvad har vi? Vi har en volt, eller hvad? Hvad skete der der? Du skal skifte på. Det er sgu da ikke 120 grader, det der. Hvorfor er det ikke det? Er de? Ja, det er sgu da ikke. Ja, det er. Så sætter en tredje ved siden af, så bliver det ikke jævnt fordelt henover. Så vi har 110 hertz, og så har vi næsten en volt. Det er max, det er Hvad har du sat proberne i gang 1 eller gang 10? Det er også mærkeligt at bruge 2 forskellige prober, men det var 100 mV, så der kommer ikke noget spænding ud. Det skal løbe meget hurtigere, for der kommer noget ud af den. Mens I lige bygger videre, må jeg så lige låne den der? Du laver det der med, ja, fuldstændig glad. De har et eller andet startsystem, som vi...